Det er kraftigt en af de tykke kanyler. Ja. Hvad bruger man sådan en tyk kanyle til? Prøv lige at tage den frem. Jamen, jeg har kun set hende bruge den, men jeg ved jo selvfølgelig ikke, nogen griser kører, men jeg har kun set hende, når hun tipper. Det er den tyk. Ja, det er, hun plejer at fjerne tippen med. Og hvad så var det, der ligger der? Der ligger jo også noget der. Jamen, det er sådan en, også en sprøjt. Det er den, hun plejer at lave hul, så tippen kan komme ud. Ja, når hun skal presse tippen ud. Så bruger hun den store til at... Ja, den tyk kanyle der. Det er sådan en tyk en, det er den. Det, jeg kan se, det glemmer man jo aldrig. Og hvad er det der for noget, der ligger der? Jamen, det er jo en eller anden penicillin. Lægemiddel til dør. Kan du ikke prøve at tage den der kanylespids af, så man kan se den der kanyle? Jo. Det er sådan en tyk en. Ja, den er sgu da næsten tykkere, dem hun plejer at bruge. Det er den sgu da også. Den er slet ikke stor nok. Den er ikke stor nok. Den er slet ikke stor nok.